Godt at sige fra Peter, nu er det blevet sådan en stor succes med grillningen. I kan lege ham. Skal jeg nøje derhjemme? Han er billig til leje, så. Vi skal i gang med aftens sidste par numre. Den første hedder Jeg prøver at nå til himlen. Trying to get to heaven. Det er fra en LP, der udkom i 1999. Det handler om en mand, der sidder i en bar. Lidt opgivende. Meget opgivende, kan man sige. Han har prøvet det hele. Han har set, at det bliver ikke rigtigt til noget her i denne verden. Så det eneste, han sukker efter, det er, at det skal være slut. Og så er han nået ind imod. Det er det, vi synger om nu. Jeg har sovet ned i skolen, og drømmer om igen.
Trying to get to heaven.